til vige, det er i orden så. Ja, jeg fortæller så mit alkohol. Det er ikke mit faktisk, det er faktisk min forældres. Jeg drikker ikke alkohol. Jeg er så her en spiserum med. Eller jeg spiser ikke, jeg laver sudoku. Så er mine aviser. Alle mine aviser med. Mest den her. Med som hardcore. Ja, det er så mit... her jeg spiser. Eller her mine ting er i hvert fald. Mælk og ost. Som er så godt. Lækker. Og det er så her... det er mit living room. Det er så her alle mine bøger er, og leksikon og... alt det jeg læser. Det her bruger meget af min tid for. Jeg har for mit lavet, det er mit yndlingssted der. Det er der alle mine bøger. Specielt her leksikon. Guld. Så det er guld her. Se de guld der. Fem imponerende. 95% bøger med. Så kan vi jo det her to. Ja, væk. Som standard. Det er nice. Selvfølgelig også alle de der formelsamlinger og sådan noget. Formelstabelsamlinger. Fem interessante. Kvadratruder. Så Martin Luther King. Ja. Her er en, ja. Jeg læste sgu lidt i går, kan jeg godt se. Kan jeg se, der er lige bøger der. Ja, sådan kan det gå. Nogle gange lidt. Det er så min toilet. Det er så her vi kører det update. Det er sammen med alle de nye nyheder. So clean, then she put that question in her ass and me in the mind. Skal ud og se mit hund. Sådan med det. Jeg skal lige have fjernsyn med her. Ja, det er så her, jeg plejer at chille med mine forældre. Så selvfølgelig det er to. Så er min mors bøger. En thailandsk bog. Jeg forstår det godt. Der står noget med, at det er sådan en legendarisk munk, der skabte frihed i Thailand. Ja, man skal jo gå, man skal nu ødelægge sine drømmer. Så jeg solbader. Den er sgu lidt gammel, men det er lige meget. Genbrug. Den tjengene var så lige dyrket i går. Hvad siger I til mig? Bro? Det er min syge græsplæne her. Det skal godt hver dag. It's busy. I'm fresh forever. Can I get a witness? Drop a can of paint. Grind more business. I'm the type to rock yellow diamonds to match my car. You the type to live under a rock, that's for sure. And I may win some people over with that flow. Det er mit drivhus. Det her dyrker min egen mad. Det her plejer det vindruer og tomater og sådan lidt. Det kan godt være lige nu. Hvad er det dyrkning nu? Det er værd. I'm the definition of swag, bitch, it's right here. I'm gutter just like YM Simon. I'm the sun in the summer.
you can't outshine me. They not in my tax bracket, so I cannot mention them. Bitch, look at my dashboard, I bet that bitch did you. Ja, nu har jeg set min crib, nu er det tid for, okay?